Magnus han har taget et sejlerkort bare for at lære det. Kan du sejle, hvad er det, op til 45 fod med en ubegrænset motorkraft? Ja, der må det være. Op, synes jeg. Lige den. Du kan se, at han har masser af plads i mig. Prøv at se, hvor tæt han er på kanten. Der er ikke sådan super meget plads. Ja. Han har gjort det mange gange. Tid, og det er vores skipper Janik, der sidder heroppe foran og kigger fremad. Og vi har lige nogle sikkerhedsregler ombord. Det vigtigste er sådan set bare, at I venligst skal blive siddende på jeres pladser så vidt muligt, mens vi sejler. Lad være med at bevæge jer for meget rundt i båden unødvendigt. Det er selvfølgelig tilladt at rejse op og tage et billede i ny og næ, men vær opmærksom på, når vi sejler i kanalerne, at de mange lave broer, og respekter det, når jeg beder om at sætte jer ned. Og så er det en ikke-rygerbåd. Og vi kører turen på dansk engelsk, så hello ladies and gentlemen, and welcome aboard this tour around the harbor of Copenhagen. My name is Jens, and I'll be your guide here for the next hour or so. And this is our captain, Janik, who makes sure we have a safe trip. Safety rules are, please remain seated as much as possible while we are underway. Refrain from moving around unnecessarily, and respect it when I ask you to sit down. Because of course it is allowed to stand up and take a photo, but we will pass below quite a few of these very low bridges. It's a non-smoking boat, and that includes electronic cigarettes for everyone's convenience. Thank you very much, and enjoy. Og så sejler vi ud af det farverige Nyhavn, udgravet i 1670 af Christian den 5. De farvede facader blev tilføjet i 1909, og den særlige historiske bådklub har fripladser inden, så skal de jo også bare acceptere, at det ikke er så tit, de kan komme ud. Broen åbner kun efter særlig aftale med Nyhavn. And we are sailing out of the famous Nyhavn, one of the most recognizable areas of the Copenhagen harbor, famous for its colorful facades, which was a rather late addition to the area, not done until 1909. It was actually heavily criticized in its own time, but we are staying with it. På venstre side kan vi se det danske skuespilhus, som blev færdigt i 2008. Og tårnet, vi kan se heroppe, det er et klassisk teatertårn, hvor man har alle tårn op i Royal Theatre of Copenhagen. Og vi er i en konstant udvidelse her i Kulturhavn København, og på den anden side, der er vi ved at bygge et vandkulturhus. Så det er sådan et fint københavnerudtryk for svømmehal med indendørs og udendørs bassin. Der skal omgives af nogle fine lejlighedskomplekser, der skal laves af den danske tegnestuegruppe. Og ved siden af det, der er de ved at grave ud til en parkeringskælder i to etager, som skal have, som gør under. Så my estimate would be, this is Copenhagen again in 2035, and they should be just about done with it. It's gonna be very beautiful. Og så har vi selvfølgelig det store operahus. Henning Larsens kunstværk, finansieret af Mærsk McKinney Møller, men Henning Larsen var bestemt ikke tilfreds med den, heller ikke da den stod færdig. En af de store konfliktpunkter, det var glasfacaden her ud imod havnen, der ville Henning Larsen rigtig gerne have lavet et klart glas, så man kunne nyde de indre detaljer også udenfor. Men Mærsk var bange for, at operagæsterne blev overbeglodet og insisterede på den her gitterfacade, som desværre har fået givet operaen tillægsnavnet Brødrester. Men uanset hvad man synes, at vi yder, så er der ikke nogen til den richest man in Denmark, Mærsk McKinney Møller, er created by the architect Henning Larsen. Henning Larsen has played around a lot with the features. The white stones on the outer facades are all tuned just like a piano, and therefore you can play melodies by tapping them.
through the glass, you can see the round chandeliers done by the Danish Icelandic artist. Basen og Holmen, hjemsted for den danske flåde gennem 400 år. Og indtil 1990 fungerede skibsværftet stadigvæk derovre på Dokøen, hvor vi har kranerne og den lille pumpe, vi sparer videre ud af sig selve militærhavnen. Yes, ladies and gentlemen, what you see to the right is the old Navy base of Copenhagen, home to the Danish Navy for 400 years, all the way up to 1990. The bulk of the Danish Navy was anchored up right near the capital. And what you see to the right is what is left of the old shipwreck. Following that, the military model itself. Yeah, Lohens Line blev oprindeligt skabt af generaladmiral Leutnant Rigsviseadmiral Niels Juel. I 1690, og flåden lå her altså til 1990, det var her englænderne stjal det hele bare i 1807. 21 linjeskibe, 17 fregatter og 32 mindre fartøjer blev taget efter, at hovedstaden var bundet tilbage til stenalderen. Så når englænderne stjæler en semifinal i år, så er det altså en positiv udvikling i forhold til, hvad de har taget fra før i tiden. Det var også her, vi den 29. august om morgenen 1943 sænkede hele den danske krigsflåde, for at forhindre den tyske værnemagt, som blev taget ud af tjeneste i 2004. I kan besøge Danmarks sidste motortorpedo med Sigrid Sehested, og så selvfølgelig den store og gamle Peder Skram, den knyttede næve imod øst, der skulle skabe skræk og rædsel i Sovjetunionen, men blev lidt mere frygtet på hjemmefronten, da den i 1982 kom til at affyre et armeret harpunmissil ind i et sommerhusområde nede ved Sjælland Odde, og jo altså sprang Gilman the military harbor to your right houses, the museum ships of Copenhagen. Up on land, you can see the last of the Danish submarines, the Seal, taken out of service in 2004. Under the Mars crane is the last of the Willemoes class motor torpedo missile boat. See you still. And finally, the grand old man of the Cold War Navy, that for the heart of the Soviet Union and showed that the Baltic Sea would be protected to the very last drop of Danish blood. Og så har vi jo dejligt sit besøg af den kongelige kongeskibet Dannebrog. Kongeskibet Dannebrog er bygget lige her på Orlogsværftet i København i 1932, og er det sidste fungerende kongeskib i verden. Så det kan vi også være stående. Yes, ladies and gentlemen, this is the Royal Yacht, built in 1932 on the Danish shipboard right here in Copenhagen. It is the Queen's private yacht and the oldest royal yacht in the world. Så kom der et kongeligt dekret, der sagde, at solen står tidligst op klokken 8 om morgenen. Kronprinsen var lidt træt af at blive vækket ved solopgang i juni og juli. Refshaleøen var oprindeligt hjemsted for burmeister og Wayne. You have all been waiting for in breathless excitement. So please, stay calm, stay seated. Take a couple of deep breaths. Make sure you have oxygen enough for the brain to comprehend the cultural phenomenon that will now unfold on your right side. Ladies and gentlemen, give it up for the one and only, the Little Mermaid of Copenhagen! Hasa! Yeah! Og sidder hun så. Den lille havfru sat op i 1913 en ydmyg gave fra Carlsberg-bryggeriet udført af kunstneren Edvard Eriksen. Edvard Eriksen fik at vide, at havfruen skulle lide med et dags en krise, der netop havde spillet den lille havfru på det kongelige teaterstation i Klaus. Men Edvard Eriksen gjorde sin unge dame og spurgte, om hun ville posere nøgen for ham, så fik han altså et par på skrinet og fik at vide, at kongelige balletdansere ender ikke posere nøgen for kunstnere. Og Edvard måtte gå hjem og sige til konen, at hun måtte smide kludene og sidde model. Så det er Edvard Eriksens kones krop med Ellen Rises ansigtstræk. Carl Jacobsen havde intet imod det. Jeg havde danskerne til gengæld, at vi havde hugget hovedet af hende to gange. Først i 60'erne, det var mystiske omstændigheder, og så i 90'erne, og så cirka hver andet år derfra har vi udsat de frikler. Og gerne rigtig stedet. Fordi der lodret klatrevæg på forsiden, man kan bruge. Så mulighederne er mange. Yes, ladies and gentlemen, behind the naval base, you can see the smoking power plant Amager Hill, created by Bjarke Engel. This is a green incinerator that burns garbage and produces carbon-neutral electricity and heat for the capital. It doubles as an activity center with a ski slope on its leaning backside and an 83-meter tall climbing wall on the front side.
Og så sejler vi ind i bomløbet og kommer forbi Vilhelm Davrups gamle tøjbåd fra 1896 her oppe foran den, der ligger de kongelige pavilloner, som er en gave for det norske kongehus til Christian den 9. Og det gjorde det muligt for Christian den 9. at modtage sin svigerfamilie, som holdt sommerferie i Danmark år efter år. Han var jo kendt for noget faktisk. Det var ikke meningen, at det skulle være et kongepalads, det skulle være adelspalæer. Centrum i det, der hedder Frederiksstaden, der blev anlagt for at fejre Rollenborg. Det skal not as royal apartments, yet was bought by the royal family in 1794, when the first Christian came back up here in the mansion to the left facing the mountain, and is present at this time. You can see her official royal banner is raised on the mansion. Every day at 12 o'clock noon, you can enjoy the change of the Royal Guard on the Castle Square. Even these hot days, it's not a full woolen uniform and Siberian bearskin hats. Behind the whole thing, you can see the dome of the Frederiks Church, also known as the Marble Church of Copenhagen. It's the largest dome in Northern Europe, and also a lot of inspiration, of course, from the St. Peter's Church. Yeah. Marmorkirken skulle være bygget sammen med Amalienborg-palæerne og fejre Oldenborgernes 300-års regeringsjubilæum, så der blev spillet på den store tromme, der Frederik den 5. lagde.